Ja, til jer herovre. Kom så. Det her, det gør jeg, fordi at den her gruppe, vores og stiger, er i flyd. Det har vi været under svag ledelse. Byen sejler. Det gør den, fordi de religiøse, fundamentalisterne, ikke vil holde hvilen. Demokraterne får lov til at snakke mere med Folkets Front, end de får lov til at snakke med fundamentalisterne. Du var samlet fundamentalisterne, som samlet i et tempel. Tag dem til rette. Sørg for, at de ved, at der sker noget. Men på det forklaret, inden for Fønix-kodexet rammer, der skal ske store ceremonier, og det skal i gang. Folkets Front skal ikke tilse nogen som helst ting, så lang tid de ikke vender sig mod Fønix. Lægehjælp er kun til troende. Er du med? Jamen. Du er i gang med at lave sygdomme, som de ikke troende kan få. Hvorfor skulle vi alle sammen dø? Skal vi ikke alle sammen dø? Projektet Nord 2 har det formål at skabe det perfekte menneske. Hvilket vil sige, vi havde supersoldater, videnskabsmænd og lignende. Til det formål har vi testet på skovfolkene og på andre individer. Vi har det fint med Fønix. Vi har det rigtig dårligt med hemmelighedstrænerier. Når en mand går ind, en af dem død. Der kommer vi ind, så er han en anden mand. Men det er ikke nogen af de tre, vi leder efter. Kan du se der problem? Der står benægteligt, du har taget en mand med dig ind. Det gør jeg ikke, det gjorde jeg, men det gør jeg ikke. Vi tog en mand med dig ind, og vi har hemmeligheder i Fønix-broderskabet. Ja. Det er en illusion fra broderskabet. Det er en forlængelse af den anden illusion. Nomaderne får lov til at passere frit ind. Sælge alverden. Det jeg gerne vil have, det er, at du bliver ved med at være leder udadtil. Det vil sige, at folket på ingen måde skal have nogen idé om, hvad der sker. Er I med? Vi har kunne have et idyllisk samfund, hvis nogle spilleregler blev overholdt. Og folk dør! Ja, verden er en stor verden. Det fandt I lidt ud af, da I mødte nomaderne. Og den er meget større, end I kan forestille jer. Verden er delt ind i sektorer, og hver sektor er delt ind i et område. Og den sektor, vi bor i, er den største sektor i hele verden. Der er mange byer, og der er mange steder, der er mennesker. I er nødt til at tage det seriøst, hvad han siger. Han siger ikke, han noget forstår. Det er godt, han er også på listen jo. Han er en af dem, broderskabet kan bruge igen. Det er da ikke var sjovt skyld. Det må væk! At jeg har passet på ham. Du siger bare, far. Du ved ikke en skid. Det er mere end du ved. Sådan. Okay. Ej, spørg ham ikke. Han kommer med advarer, som han siger, de kommer først. Han mærker noget. Det virkede i 30 år. Jeg ved ikke, hvad der bragte det i knæ til sidst, men det virkede i 30 år. Illusionen om det perfekte samfund. Projekt Nord startede som En smuk tanke. Jeg tror ikke, det skal gå for teknisk, fordi I forstår det. verden nu forsøger. Vi kan kigge på et menneske, og vi kan se, om de er egnet til at være sammen med et andet menneske. Ja, vi kan se på det rent genetisk i år, men vi kan fandme ikke se det på et menneskeligt plan. Nej. Sig det løgn. Han valgte hende, og ikke mig. Det er ikke løgn. Og det er måske derfor, du har den besættelse. Har du tænkt på det? Har du tænkt på, at det du tror er bare kærlighed, og ikke andet. Jeg har tænkt på den rigdom, der er deroppe. Jeg tænkte på de maskinhandler. Jeg tænkte på at omsætte det hele til, at du får bygget det og lavet alle de maskiner, du drømmer. Du er den første. Du er den første. Det må være dit.
Alt den rigdom, der er deroppe. Alt sammen. Og så skal du altid passe på det, hvad du gerne vil. Du indrømmer blankt, at I har kollektivt brugt os som en stor forsøgskaniner. Ja. Hvad har du gjort det her? Det har været virkelig dårligt. Det er rigtig dårligt. Bygningsordenen har stor magt. Selv en enkelt mand kan fra bygningsordenen kan nemt jævne hele den her by med jorden. En stor mand, der burde man kigge lidt mere på. Jamen, der må lave min brud. Nå, det kan man ikke have en tid. Bruderskabet? Nu er graveren der igen. Ja, så får vi skylden for den. Ja. Jeg tror lige, vi har fået noget, han kan grave ned. Er der nogen, der synes, at graverne skal videre hund? Det er død. Kan du filme mig det, Ja, jeg har ingen anelse om, hvad der slog hende ihjel. Det lugter lidt af bruderskabet. Det var meget. Hey, vi har ikke gjort noget. Det var sødt, ja. Sådan den generelle holdning til... Jeg tror, hun blev dræbt på ikke at udføre hendes opgave Men korrekt. nu er det egentlig blandt os, der har gjort det. Jeg er temmelig sikker på noget. Jeg har sagt længe. Jeg tror, I kan ikke stole på broderskabet. overhovedet ikke. Hvor mange gange skal jeg blive ved med at sige det? Hun ligger altså derovre, du kan selv gå over og kigge. Hun ligger lige. Hvordan kan hun både være deroppe? Jeg finder det altså heller ikke frem. Det er en ny Atilia. En ny. Er det ligesom en tvilling? Det er meget Ja, værre. det er ligesom en tvilling, men kunstigt skabt. De kan da ikke bare overvinde døden på den måde. Det kan de heller ikke. Altså, hun er et nyt individ, men... Det er en kopi af et menneske. Doktor, lad os se, hvor hurtigt hun kom. Jeg kom derfra. Nej, jo, jeg kom derfra. Kan du ikke vise det? Hvad? Under jorden. Under jorden. Nej, det er hemmeligt. Konklusion, hun må være kommet til bunkeren. Ja. Bunkeren. Eller et sted derfra. Nej, bunkeren er der ikke Eller stadigvæk. Hun er bare overlevet, facilitet, der er en del af bunkerkomplekset. som du ikke kender til. Hun er jo Atilia. Så hun ligner bare Atilia. Men altså, jeg kendte Atilia. Hun opfører sig ikke som Atilia. Det er fedt at skøre. Det var Atilia ikke, eller hvad? Ja, hun var sindssyg. Var det ikke styrtet Der er ned en stor videnskabelig forskel på de to ting. Var det ikke styrtet ned dernede? Nu slapper du fandme af. Folk kan ikke bare genopstå på nogen måde. Ja, det er godt. Jeg vidste ikke, at det er... Så er det ikke ned. Folk ikke op, det faldt sammen. Jeg kan sige, Der er åbenbart mere komplekset tilbage, jeg ikke kendte til. Der er ikke noget, der ikke kan lade. Hvis hun kommer tilbage sådan der, så siger så alle de andre ikke også kommer tilbage. William. Hvad hvis William kommer tilbage? Det kan de også sagtens. Det kan de også sagt. Lysbudskabet klonet... Ah, det er alligevel over. Nej. Åben før. Nej. Jo, men nej. Du er ikke en klon. Så. Jo, jeg er en klon. Ja, okay. Jo. Det forklarer, hvorfor du ligger derovre. Lina er ikke engang særlig meget. Nej. Ikke dig? Nej. Jo. Men nej. Super. Og hvorfor bliver vi her? Så skal vi til at komme afsted. Jeg har snakket med Isak. Ja, Isak, og han har indvildet i, at giver en periode med fred. Han har 10 år. Han har indvildet i at skrive kontrakt på det. Hvis det stoler på mig, og på det jeg siger, så vil I vide, at en kontrakt inden for søgningsordningen er bindende. Vi skal være enige om, hvad vores grund til at rejse, hvad formålet med at rejse er. Formålet med at rejse er, i hvert fald ikke for vidt vedkommende, er ikke at styrke broderskabet. Det er vi alt for små til. Som udgangspunkt er det helt klart, at vi skal overleve. Finde et andet sted, og for mit vedkommende er der at finde et andet sted for sådan noget. Altså, det der med at få... Hvor er det så broderskabet kommer der? Isak, han er stormester i 2. grad, så må der være nogen, der er højere end ham. Og du kan have fat i samtlige folk, der ligger over alle folk, så kommer der bare en ny idiot til at tage hans plads. Hvad er broderskabet egentlig? Jeg kan fandme ikke få de andre overbevist de andre steder. Jeg ved... Ret og religion! Ligesom videnskab. Nej, Jo. Du bruger det for at bevise dine ting.
Bevis til hvad? Det kan man også i videnskab. Her, så dør I. Hvor ved du for, at de arbejder om? Eller vil du gøre det? Den her ting kan aflede, hvad de siger. Broderskabet kommer! Broderskabet kommer! I angriber om 10 timer! Kommer! Og der står 3. grad dernede. Er det ikke dig? Det er mig. Det var Juri. Stormesteren af 3. grad. Det var Juri. Men hvem er det? Det der er en af vores eksperimenter. Hun var her i går. Spændende.